Her er London. BBC sender til Danmark. De hører os i 19 meter båndet, på 2 bølgelængder i 31 meter båndet, i 41 meter båndet og på 1500 meter. Sammenbruddet i Nordtyskland er komplet. Englænderne rapporteres ved den danske grænse. Kiel og Flensborg er erklæret for åbne byer. Fangetallet er så stort, at det er umuligt at tælle endnu. Danmarks Frihedsråd har opfordret til disciplin i de sidste timer inden befrielsen. Admiral Dönitz har haft samtaler i Danmark med de tyske myndigheder fra Norge og Danmark og har drøftet den fremtidige kurs i begge lande. Øst- og vestallierede styrker er nu sammensvejset over en strækning på 160 kilometer, og næsten hele Tyskland er rendt over ende. Den svenske presse har bragt for lyden om, at russiske faldskærmstropper skulle være landsat i Dyrehaven nord for København, og i dag gik der rygter i Danmark om, at russiske tropper var gået i land på Falster. Alle disse rygter savner enhver begrundelse. I nat blev der kæmpet voldsomt i Københavns gader rundt om den tyske kaserne, de tyske kaserner, og der hørtes en kanonskud. I Dyrehaven og på pladsen foran Gentofte Rådhus havde tyske tropper været i indbyrdes regulær kamp. I dette øjeblik meddeles det, at Montgomery har oplyst, at de tyske tropper i Holland, Nordvesttyskland og i Danmark har overgivet sig. Her London, vi gentager. Montgomery har i dette øjeblik meddelt, at de tyske tropper i Holland, Nordvesttyskland og Danmark har overgivet sig. Duncan, Dagmar, Arnold, Bruce, Fatima, Sally, Tristan, Pan, Samuel, Ellie, Dora, Stine, Edmund og Axel. Det var en særmelding. Vi gentager. De allieredes øverste hovedkvarter meddeler. Alle de tyske styrker i Nordvesttyskland, Holland og Danmark har overgivet sig til feltmarskal Montgomery. Overgivelsen bliver effektiv kl. 8 engelsk sommertid i morgen. Kl. 8 engelsk sommertid, altså det samme som dansk tid. Overgivelsen dækker også Helgoland og de frisiske øer, men som sagt før ikke Norge. De eneste tyske styrker, som stadig befinder sig i kamp, er de styrker, der nu står i Tjekkoslovakiet og i Norge. Må jeg have lov til at slutte med, at denne aften, den største aften for jer hjemme, også har været den største aften for os herude. Vi tænker på jer hjemme, og vi glæder os til snart at ses igen. Denne hilsen må jeg nok have lov til at omfatte alle danske uden for Danmark. Og så slutter vi med nationalsangene.
Jeg fik det at vide ved, at vores nabo kom ind i køkkenet derhjemme og siger, krigen er forbi. Og jeg legede med dukker med hans datter. Og jeg ved, vi blev vel glade, det bliver jo børn, ikke? Så siger hun, far, vi skal hejse flaget. Nej, jeg siger, det er for sent, det skal vi i morgen. Det, der står tydeligst for mig, det er om morgenen den 5. maj. Og vi skulle jo i skole som sædvanligt, min bror og jeg. Og jeg tænker på min mor, som gik i gang med at pynte vores cykler. Hun hentede flag, dem vi brugte på juletræet, og satte på vores cykelstyr. Og ud i haven var der et bøgetræ. Husk på, det var over den kølige del af Jylland, Vestjylland. Der var et bøgetræ, og det var netop sprunget ud. Så klippede mor en gren af og satte fast på mit cykelstyr sammen med flagene. Og siden har jeg tænkt, det var et udtryk for mors lettelse. For det havde været nogle grimme år med utryghed, naboer, der blev taget af tyskerne, og uvished om familiemedlemmer rundt omkring i landet. Så det var mors lettelse, og jeg føler den endnu, når jeg tænker på den morgen. Da vi cyklede ind mod byen, vi havde 6 kilometer, og vi nærmede os, så fik vi over åen, og det var ligesom, så kom vi ind i Grindsted by, så hørte vi kirkeklokkerne, der ringede. Og da vi så kom om i skolegården, så stod klasselæreren, så sagde I kan lige sætte taskerne ind, så går vi over i kirken, for vi skal have takkegudstjeneste. Jeg har jo ikke haft de store oplevelser med hensyn til 4. eller 5. maj. Men det var stemningen. Jeg var 13 år, og jeg boede her i Havdrup. Og dengang, der legede alle børn jo på vejen. Og den aften, da budskabet kom, der gyngede vi. Det gjorde børn jo dengang. Der gyngede vi, og vi gyngede, og vi legede, og så kom budskabet. Der, hvor vi legede, det var hos en frihedskæmper. Og han sørgede selvfølgelig for, at det kom ud i hele den afdeling der af vejen, hvor vi boede. Og så var det bare den glæde, man kunne se på de voksne. Og det var bare, det er det, der står for mig som befrielsen. Jeg boede på Østerbro den dag, at vi fik Danmark fri. Og min mor havde fundet en ny fyr, for hun skulle i biografen. Så fik man jo strengt besked på, I 2 børn bliver oppe, og I lukker ikke nogen ind eller noget. Og da hun kommer hjem, hvor er børnene? De var gået ned og hyggede sig med de andre, for der var jo liv i dag i gaden. Så fik Kirsten en rumpefuld, da hun kom op og i seng. Sådan er den. Men det her, det husker jeg særligt, fordi at når folk er glade, så er jeg også, og så vil jeg der med ned og danse dernede. Der var min mor ond, synes jeg. Men man skal jo høre, når du ikke må gå ud, så må du ikke gå ud. Og hun forstod ikke, hvorfor? Nej, det havde de åbenbart ikke fået at vide, for vi har diskuteret det før, og hun vidste ikke, før hun kom hjem. Jeg hedder Inger Fransen, og jeg var 10 år dengang, at krigen sluttede. Jeg troede, at jeg kunne komme ind til mine forældre, men de var gået op til naboen, eller til dem, der boede ovenpå, for de skulle alle sammen fejre. Det var blevet befrielse. Så jeg ville have haft et dannebrogsflag, fordi alle rendte rundt med sådan et. Men jeg måtte jo lade være. Men så kom sporvognene, og der var ikke én, der havde lys, eller hvad hedder det, den her, hvad hedder den nu? Skærmen på, det var revet af. Alle gardiner var revet af, og folk, de hang uden på sporvognen. Der må jo ikke komme så meget som et lysglimt ud. Så det var jo en befrielse af alt det lys, det lige pludselig måtte komme udenfor. For ellers kunne tyskerne komme ind og banke på.
Ja, jeg var 6 år, da krigen holdt op. Og jeg kan huske, vi vidste ikke noget, men vores nabo kom op dagen efter og fortalte det, og så blev vi jo glade alle sammen. Og for ind og rev rullegardinerne ned og rev stykker. Vi boede i Snollev, Hastrup. Ja, på en lille landejendom. Ja, så der var liv og glade dage. Så. Nej, vi var bare glade alle sammen, ikke? Og vi turde høre radio. Det turde høre radio? Ja, det turde man jo før. Det skulle så lavt, så ikke man kunne høre noget. Vi hørte det i radioen, og så synes min far og mor, at vi skulle tage og gå en tur ned igennem Roskilde Gader. Og det gjorde vi, og vi gik i arm med hinanden, selvom vi ikke kendte dem. Og så var der en tøjforretning, nu kan jeg ikke lige huske, om det var købshandforretning, eller det var nej. Det var en forretning inden for København, at de havde en butik i Roskilde. Og der udleverede de flag, så vi gik sådan med et flag. Og så lige pludselig, så råbte de, nu kommer tyskerne. Så for de ind til dørene, for de havde sagt, at dørene skulle stå åbne, så folk kunne komme ind. Men det gjorde det jo ikke, det var bare sådan noget. Så det var altså... Og så dagen efter det, der var der fuld gas. Og så længere hen, der kom jeg så, vi så alle de der amerikanere og englændere. Så ja, der var gang i foretagene. Jeg kan godt sige, at det var fantastisk. Og så det ved vi gik og råbte, ikke? Hvad råbte de? Ja, vi har vel råbt... hvad har vi råbt? Det har været råbt noget med hurra for Danmark, eller jeg ved ikke rigtigt, jeg kan ikke huske rigtigt, hvad det var, vi råbte. Men det gjorde vi altså. Og så det ved, at man gik arm i arm, ikke? Man kendte slet ikke, man gik sammen med. Så det var jo bare sket. Det synes jeg, det var sket. Det var det godt nok. Jeg gik i min urtehave den 4. maj og hørte i radioen inde hos naboen om, at krigen var forbi. Så skyndte jeg mig hjem og snuppede en cykel og kørte til København. Hvad jeg ikke skulle have gjort. For der var så mange mennesker, og lige pludselig var jeg spærret ind, og folk var tosset, og jeg trak med min cykel. Jeg fyldte alt for mig på gaden. Så det var noget, inden jeg fandt ud af en sidegade, så jeg kunne køre hjem igen. Det var sådan set det, jeg oplevede den her aften. Det var bare med at komme hjem og komme ud med cyklen. Hvorfor tog du til København som din første indskydelse? Ja, for det er jo derinde, der foregik noget jo, ikke? Og du ville gerne være med? Ja, man var jo spændt på alting jo, dengang. Jeg boede i Nørregade på 4. sal lige over for Dahls Varehus, og jeg var 15 år gammel. Så jeg husker tydeligt, da vi hørte budskabet, og hele familien sprang op, og vi for ind og rev alle rullegardiner ned, og så stormede vi ned på gaden. Jeg blev hurtigt væk fra resten af familien, for det var et fantastisk mylder. Jeg glemmer aldrig linje 5, som jo kørte gennem Nørregade på det tidspunkt. Den var fuldstændig fyldt med folk, der stod og råbte og skreg og hujede med, hvad de kunne af flag og sager. Og der var så mange mennesker, som man blev skubbet nærmest afsted ned mod strøget. Og så er der pludselig en, der siger, at vi skal ned til kongen. Og man blev skubbet af folkemængden. Vi gik alle sammen ned mod Amalienborg. Og da vi kommer ned til Amalienborg, så er det en kæmpe folkemængde set med mine 15-årige øjne. Så kommer lakajen ud og giver tegn til, at vi skal være stille, for kongen havde det ikke godt. Og på tælling vender alle om og går tilbage. Og vi er stadig menneskemylder, men alle respekterer det der. Det var en fantastisk oplevelse i betragtning af, at vi var så mange mennesker, som vi var. Og så blev man ellers båret videre ned igennem strøget i jubel og hurraråb, og ud på strøget smed folk ned fra
den tyske restaurant, det husker jeg tydeligt, der fik man nærmest møbler i hovedet, hvis ikke man passede på. Så det var en fantastisk aften, en oplevelse, jeg aldrig vil glemme. Og frihedskæmperne, de hentede så nogle tyskerpiger nede i Hedehusene. Dem kaldte de for feltmadrasser. Altså, der var vi ikke så meget, så vi tænkte på, hvad sådan noget var. Vi var jo ikke så oplyst dengang, som unge mennesker er i dag. Men det fik vi jo så at vide hen ad vejen, hvad det betød. Og så blev de læsset op på sådan en lastbil, når frihedskæmperne kørte med dem. Og der var der blandt andet, så jeg, en, der kom hen og sagde til Friis, må jeg spytte på en? Og det fik han lov til, og det gjorde han. Jeg tænkte, hvor var det sødt. De står der til parade med hænderne deroppe. De måtte jo hverken gøre det ene eller det andet. Tænk, der står med hænderne sådan hele tiden. Hvis det kløede eller et eller andet, det måtte de ikke. Bare blev deroppe med hænderne. Det synes jeg i hvert fald dengang var noget forfærdeligt noget. Den 9. april 1940 husker jeg tydeligt. Tyskerne kom med i en større kolonne og kørte igennem byens hovedgade. Og vi drenge, vi anede jo ikke rigtigt, hvad det var. Vi løb der bare derop, og vi blev løftet op i deres vogne. De havde gjort holdt. Og ja, prøvede deres hjelme og det hele. Og det der, som jeg kan huske, og som jeg aldrig glemmer, det er en af de unge knægte, eller det var jo mange gange unge knægte, græd. Han simpelthen græd, da han tog os op. Jeg kan godt huske, at de travede hjem den pågældende dag. De kom i store kolonner, så lidt slukkede ud. De der trætte soldater, ikke? Og de marcherede jo mod syd, skulle ned til Gedser og tage færgen dernede fra for at komme hjem til Tyskland.